er i øvrigt hendes sidste danske mesterskab. Efter europamesterskaber og verdensmesterskaber lægger hun Danmark bag sig i kølvandet og tager til Sydafrika, hvor hun har planer om at oprette en vandskiskole og hele taget gøre noget for vandskiløberne i Sydafrika. For dem er der mange af, men de savner instruktører, gode instruktører, og det er den 30-årige Lisbeth Høyer. Hun har den danske rekord i kunstløb med 3.140 point. I går i det indledende scorede hun 1.830 point, og det var væsentligt under, hvad man kunne forvente, men Lisbeth understreger, at kunstløb er hendes svageste disciplin af de 3 discipliner. De 2 andre er jo slalom og hop. Og her er hun så på vej ned mod banen, og om et øjeblik begynder hun sine trick. Ja, Lisbeth startede med en svær øvelse, en 360 graders vending over kølvandet. Og de vendinger, vi så der, det var såkaldte back-to-back-vendinger. Det vil sige, at hun vender om og står med ryggen til båden, og så laver hun 360 graders vendinger. Det laver hun 2 af. Det er en øvelse, der er forholdsvis svær, men giver mange point. Og hun er heller ikke bange for at tage det ene ben over linen. Det giver vel også en god score. Der er i hvert fald klap for publikum, og uden at forklejne de 2, vi har set indtil nu, så kan man i hvert fald godt se, at der er stor forskel. Og man kan også fornemme de mange timer, der ligger forud for at nå så høj en standard, som Lisbeth har. Hun har været vandskiløber i 14 år. Jeg vil tro, at Lisbeth i sit første gennemløb har scoret omkring 1000 point. Og man kan se, at Lisbeth har foden i linen. Det var en af de dyre. Hvordan er det, når man får foden i linen? Og der kan jo altså ske det problem, at man kommer i klemme. Er der så nogen, der kan kappe linen? Så har man en udløser på i båden, og der sidder løberens holdkaptajn og er klar til at kappe linen. Det øjeblik, løberen er på vej til at falde. Og vi ser netop, hvad der sker her. Men selvom det bliver til en dukkert til Lisbeth, så er det altså også blevet til et dansk mesterskab, for alene på det første gennemløb har hun scoret point nok til at sikre sig damernes mesterskab i kunstløb. Ja. Og her har vi så Lisbeth Grabowski, der gør startlinen klar. I går satte hun en fornem dansk rekord, i det hun opnåede 2,5 bøje på en 13 meter line med 55 km i timen. Og hun har understreget, at hun er meget opsat på at slutte stærkt. Det er jo det sidste Danmarksmesterskab, hun deltager i. Og selvom hun ikke bliver presset af nogen, fordi der dårlige er konkurrenter til hende, ja, så vil hun gerne sætte et flot punktum. Og her er hun så i fuld gang. Og hvad er hastigheden her? Lisbeth er startet med 52 km i timen. Og ser ikke ud til at have nogen besvær med at komme igennem det. Ja, vi må nok lige understrege, at det er båden, der kører eller sejler 52 km, mens vandskiløberen når jo op på omkring 90 km for at nå hen til bøjen, som så bliver passeret i en fart af en sneskilometer. Ja. Og det er sådan, at i båden, der sidder en fartkontrollant med stopur simpelthen og måler, om båden har den rigtige hastighed. Ja, det er sådan, at båden må have en tolerance på plus minus 1 km i timen, og hvis den er for hurtig, så kan løberen få et frivilligt omløb, og er den for langsom, ja, så får løberen at vide, at han eller hun skal løbe om, så er det tvunget. Og nu har vi så en hastighed på 55 km, der gik hun igennem porten, og så den første bøje, den anden. Så den femte bøje her. Så kommer sidste bøje, og så er det gennemløb også gået fint. Og nu vil vi se Lisbeth få kortet linen ned til 16 meter. Det er sådan, at damerne korter linen efter 55 km i timen. Ja, derfor så er hun gået lidt til bund, så det kan hun jo roligt gøre her. Der vanddybden er i øjeblikket cirka 1,70 meter, og så kan hun stå på bunden og få kortet linen, og der er nogle
nogle huller i linjen, så man kan rulle den ind og så sætte den fast i et øje. Og nu er linjen altså 16 meter, og det betyder altså også, at det bliver endnu sværere for hende at klare bøjerne. Det er sådan, at der er 11 meter ud til bøjerne. Så skal hun igennem porten, den kommer her, og portåbningen er 2,5 meter. Og der skal både båden og vandskiløberne igennem. Og det virker jo imponerende. Og nu kommer vi ned på 14 meter. Og det er fantastisk, Lisbeth, hun kom gennem banen, og endda med fin tid. Og det vil sige, at vi kortede fra 18,25 til 16 meter. Denne gang korter vi så linjen til 14,25 og stadigvæk ved båden. Og når hun så kommer ned på 14,25 og måske også klarer gennemløb med den linelængde, ja, så korter man 1 meter ad gangen. 13, 12, 11 og 10. Men jeg ved ikke, hvor veloplagt Lisbeth er i dag, men vi må nok regne med, at hun slutter omkring med en 13 meter line. Ja, altså de 2,5 bøje, vi så i går på 13 meter linjen, tror jeg ikke, vi ser gentaget i dag, simpelthen fordi vejret er lidt for kraftigt. Der er lidt for kraftigt blæst i dag. Ja, det er blæst op her hen mod midter. Og så er hun igen igennem porten med en 14 meter line. Det er jo en eminent teknik, hun har. Det ser meget overbevist ud, ja. Og det ser endda ud, hun kommer ned på 13 meter. Så skal hun løbe 2,5 bøje på 13 meter for at tangere sin eller også for at sige det populært, hvis hun kommer forbi en tredje bøje, så har hun sat eller forbedret sin egen danske rekord. Ja. Og farten er nu konstant op på 55 km. Kvinderne kommer ikke højere end 55 km, mens mændenes højeste fart er 58 km. 14,25 meter line korter vi nu linjen ned til 13 meter. Jeg ved ikke, om de kan forestille det med en båd, der sejler med 55 km i timen. Og når der er cirka 11 meter ud til bøjen, og de ligger med sådan 30 meter imellem, så skal man virkelig til at tage. Og mens vi ser det i sløve her, så er Lisbeth Grabowski på vej ned mod slalombanen. Her har vi hende. Og så skal vi se, om vi skal have en dansk rekord. Hun skal altså forbi 3 røde bøjer. Men først ind igennem porten. Den kommer her. Første bøje. Anden bøje. Tredje. Har vi en dansk rekord, Henrik? Det bliver 3 point, ja. Det er et halvt point mere end hendes gamle rekord. Og som vi kan se, dansk mester Lisbeth Højer med 39 point. Nummer 2, Benedikte Havemann, 13,25 point, og begge fra Skanderborg Vandskiklub. Hos herrerne var der ikke færre end 31 med.